Vores mål er at hjælpe kunderne med at få valgt kunst, som de kan glæde sig over hver dag og gennem hele livet. Jeg stiftede Galleri Art Expo i 1999. Der var vi Aarhus største galleri, og nu er vi flyttet til udkanten af Aarhus by og er et af Danmarks største gallerier. Rummet og lyset synes jeg er vigtigt for at præsentere kunstnerne. Jeg synes også, det er vigtigt, at galleriet er indrettet med små rum, hvor jeg kan skabe en stemning. Og det er også det, der gør, at jeg som galleri kan være så bred, både i pris og også i stilarter. Vi repræsenterer fast ca. 60 danske kunstnere, og det er et samarbejde, hvor vi udvikler sammen med kunstneren. Kunst handler ikke om alder eller indkomst. Valg af kunst handler meget om følelser og temperament, og god kunst behøver ikke at være dyr kunst. Galleriet henvender sig både til private og til erhverv. Kunst har en funktion. Det gør noget ved rum. Det vi kan, det er, at vi kan sætte ord på, hvad det gør at hjælpe vores kunder til at finde lige præcis det, der giver den stemning og værdi, som de ønsker. Galleriet er også et sted, hvor man også bare kan komme for at få en god oplevelse. Vi har skiftende udstillinger med ferniseringer og foredrag, og vi har workshops med glas og malerkunst. Og så har vi et koncept, vi kalder kunst og piknik. Hernede ved Søbredden, der har vi borde og bænke, hvor man kan spise sin mad og hygge sig. Og så kan man komme op i galleriet og få lidt åndelig føde bagefter. Galleriet er et gammelt filmstudie, så ud mod vejen er galleriet meget lukket. Men når man så først kommer ind og møder kunsten og kommer igennem galleriet, så helt nede i bunden, der har vi altså den udsigt, vi kan se her. Så er kunsten i sin helt rigtige rammer.